Begynd med at vaske hænderne og sørg for, at du befinder dig i et roligt og rent miljø. Tag alt det, du skal bruge frem. Hætteglas med Forstimon, ampul med saltvand, klemme til at knække ampullen med saltvand, sprøjte med kanyle til blanding og kanyle til injektion. Fjern låget fra hætteglasset med pulver. Gummiproppen nedenunder er steril. Undgå derfor at røre ved den. Bank lidt på toppen af væskeampullen, så væsken i ampulhalsen fjernes. Hold ampullen med den farvede prik mod dig selv. Sæt ampulklemmen ned over halsen af ampullen og hold på den rillede del. Knæk ampullens øvre del ved at vippe den bagover væk fra dig selv. Træk saltvandet op i sprøjten med den grønne kanyle. Stik herefter kanylen igennem midten af membranen og tryk langsomt væsken ned i hætteglasset med pulver. Hold fast i sprøjten med stemplet i bund. Vug sprøjte og hætteglas fra side til side, indtil pulveret er opløst. Sæt hætteglasset ned på bordet og fjern fingerens tryk på stemplet, hvorved noget af væsken naturligt trækkes op i sprøjten. Hjælp med at få det sidste op ved at trække i stemplet. Sørg for, at du får det hele med. Vip eventuelt hætteglasset på skrå og sørg for, at kanylen kan nå det sidste i hætteglasset. Tag kanylen ud. Hold sprøjten med kanylen opad. Bank eller knips på sprøjten for at få luftboblerne op i toppen af sprøjten. Tryk så forsigtigt luften ud ved at holde med den ene hånds 2 fingre om sprøjten og den anden hånds 2 fingre på stemplet. Byt den grønne kanyle ud med den gule kanyle. Nu er blandingen klar til injektion. Det er mest almindeligt at tage injektionen i maven, dog skal man holde sig i 5 cm afstand fra navlen. Men følg de instruktioner, du har fået fra din klinik. Og husk at variere injektionssted fra gang til gang. Stik hele kanylen ind i en vinkel på 90 grader. Det er ikke nødvendigt at løfte op i huden. Hvis det gøres, skal det være en blød bule for ikke at øge modstanden i vævet. Injicer langsomt hele opløsningen. Stemplet trykkes helt i bund. Vent 10 sekunder, inden kanylen trækkes ud. Den færdigblandede opløsning skal altid anvendes med det samme. Ubrugt Forstimon skal opbevares i æskerne beskyttet mod sollys ved stuetemperatur ikke over 25 grader og på et sikkert sted.